Nogen hovedet i fanget. Ja. Det er meget god tos i det. Og det der hænger du. Og en gang. A ver, a mí. ¿Qué fue de eso? ¿Y qué fue de eso? ¿Te cangó, tío? Det er for fanden der. Det. Oj. Hold nok ind frem hele tiden. Ja. Ja, du er den der, ikke? Fatter du ikke? Det er for fanden der. Ja.
Thank you.
der er skrab i den. Og det med at gå gro. Meget, meget hårdt. Ja, ikke koldt vejr. Fingre ikke koldt vejr. Ja. Det er sådan her. Nå, vi er klar at gå den. Fis, mange fis i dag. Vi fanger meget, meget fis i dag. Ja, let's go. Vi kommer. Kom og snart. Ja. Det er mange i det.